Christoffer Poulsen, du er tilbage igen efter karantæne i sidste runde. Hvordan er det altså udenfor, når man er helt klar? Det har du prøvet nogle gange efterhånden. Ja, det er selvfølgelig aldrig særlig sjovt at sidde udenfor. Men omvendt, så gør mine holdkammerater det rigtig godt derinde. Og det er jeg rigtig fortrøstningsfuld ved. Så det er rigtigt, jeg får et par gode kort hist og pist. Og det er selvfølgelig ærgerligt, men der er andre, der kan tage over. Så det er fint at se. Fredag aften, venter Skive på udebanen. Hvad tror du, det bliver for en kamp? Jamen ja, det bliver en rigtig svær kamp. Det er en god modstander. Jeg sad og så dem mod AGF, og de har meget at byde ind med, synes jeg. De lagde et fornuftigt højt pres på AGF og kom foran relativt tidligt ved vores gode kammerat. Så det er et hold, vi har stor respekt for. Omvendt vil jeg sige, at hvis vi fokuserer på de ting, som vi ved, at vi kan, og vi er gode til, og står solidt i vores defensiv, så er der gode chancer for at hente en sejr. Ja, hvad er det for en indsats, I skal ud og levere for at få tredje sejr i træk her i foråret? Vi skal ud og kæmpe røven ud af bukserne. Så kan det godt være, at det ikke bliver mega kønt, men det skal bare være effektivt.